Lørdag kl. 14 var stilheden forbi i området omkring Roskilde Lufthavn. Til gengæld var der masser af underholdning for publikum til flyvningens dage 2001. Programmet var en lang række af flyopvisninger, lige fra de klassiske kampfly fra 2. verdenskrig til SAS' og flyvåbnets nyeste isenkram. Flystævnet er det største civile stævne herhjemme, og programmet skal nok tiltrække de faglige entusiaster, såvel som dem med en drengedrøm om luftens helte og himlens frie fugle.